Men det er ikke kun udstyr, det handler om. Det er også noget så lavpraktisk som de hylder, som sandsprederne kører. Ved at vi har fået det her andet udstyr, så har vi også lagt vores ruter om, så vi er mere effektive. Og det er det, vi skal ud og teste og være sikre på, at chaufføren får kørt ind. Og det fortalte Troels Larsen, der er teamleder i drift og vedligehold i Holbæk Kommune. Så skal vi have lidt på vejret. Regn får vi i dag, om en jævn til hård vind fra sydøst til sydvest, og så får vi efterhånden tørt vejr. Temperaturen i dag vil ligge sådan lige omkring de 12 grader. Denne nyhedsudsendelse var med Mads Aagaard. Til take-off-line. Vi kommer til Bæsken. Musikken, der holder.